Wow! Det lød dyrt. Ja. Hvordan føles det sådan faktisk nu endelig at være i gang og have produkter på vej ud på hylder? Produkterne er jo på hylderne nu derude, ikke? Jo, det er det. Det føles rigtig godt. Jeg vil sige, det er lidt stress, fordi så den ene uge, der kan jeg arbejde rigtig meget, og den næste uge, der kan jeg slet ikke arbejde. For eksempel de her dage, så henter jeg børn og så videre, så kan jeg være heroppe i 3-4 timer, og så føler jeg ikke rigtig, at jeg når. Man kan vel lave 50-60 disks i timen. Så jeg føler hele tiden, at jeg er bagud, men har du stadigvæk job ved siden af? nej, det har jeg ikke. Så det er fuldtid disk, eller? Ja, jeg har... deltid familiefar, deltid... Ja, det er fuldtids familiefar, og så deltid på det her. Ja. Men næste uge for eksempel, der har jeg, ligesom i sidste uge, der står jeg heroppe fra klokken 7 om morgenen til klokken 24 eller sådan noget. Og så laver jeg 50 disks i timen, og så står jeg bare her ved maskinen, indtil de kommer og smider mig ud klokken 12 om aftenen. Ja. Så der kan jeg nå noget næste uge. Så der håber jeg på at blive færdig med Pacific og en til i hvert fald. Og nu var det, du har jo allerede disks på hylderne derude nu. Ja. Hvad for nogle molds er det, man kan købe nu? Ja, man kan købe Wingman, og man kan købe Spy, og man kan købe Launcher, både i US og OS, og i den almindelige S. Og så Spy, den kommer i lidt forskellige udgaver, men der har jeg lavet alt for lidt, så der kommer lige, den skal jeg lige have op igen. Hver gang jeg skal skifte disk, så skal værktøjet ned fra maskinen her, og så skal det ned i den anden ende af fabrikken, og så skal de sætte nogle nye, et nyt værktøj ind og sådan noget. Det tager lige en halv dag og koster nogle penge, så jeg vil jo gerne have værktøjerne sidde så længe som muligt, for at lave så mange disk af den samme som muligt, for det vil være økonomisk smart. Ja. Men det måtte jeg droppe efterhånden, som jeg kom bagud, så nu skifter jeg det sådan lidt for tit, for at prøve at få lavet lidt af det hele, sådan, så folk ligesom kan mærke, hvad det er, der sker. Ja. Hvor kan man købe de her disks nu? Jamen lige nu har jeg sendt ud til de danske forhandlere, så det er vel i hvert fald dem, der har bestilt. Så det er og til Powergrip i Finland, og så er jeg i gang med at sende ud til de andre europæiske forhandlere, som også har bestilt. Så det er der, man kan. Ja. Og så ser vi, hvad der sker med det hele. Hvordan er priserne på de her på dine disks på sammenligning med andre måske konkurrencedygtige? Ja, jeg tænker det er nogenlunde. Altså jeg kan jo ikke tillade mig at tage 250 kroner for en disk, fordi jeg har ikke Eagle, der spiller med dem. Men samtidig så synes jeg også, at kvaliteten er fuldstændig lige så god som de andre mærker, så jeg har heller ikke tænkt mig at tage mindre. Og så tænker jeg et eller andet sted, at jeg vil hellere, hvad kan man sige, jeg vil hellere tage meget for dem, eller ikke meget for dem, men jeg vil hellere tage mere for dem, og så sælge færre af dem, fordi det er alligevel mig, der skal stå heroppe og løbe lige i starten, for ikke at dræbe mig selv i arbejde. Så tænker jeg, at det er smartere at være og slå på, at man er noget eksklusivt på en eller anden måde. Ikke? Ja. Så, og det synes jeg, det er. Jeg synes, det er blevet rigtig godt. Jeg spillede min første turnering her i weekenden. Ja. Samtidig med, at jeg var heroppe og lavede disks ved siden af, og havde stået hele ugen. Og du var ude at spille med nogle, du lige havde lavet med. Ja, præcis. Der lavede jeg nogle om morgenen og spillede med dem, og det var helt fantastisk. Og der fik jeg lidt tro på igen, at det er rigtigt det her, fordi de var simpelthen så gode. Og de fløj så godt, og jeg var så glad, og det var kun min egen disk, jeg spillede med, og så det gav mig lidt tro på igen. Jeg har været lidt, det går sådan lidt op i bølger, op og ned, ikke? Og man står med det hele selv, og så er der lige noget, der går galt, og så skal man løse det, og men jeg synes, at det gav mig lidt glæde tilbage i discgolf. Du bare lige tage ære for dem herinde, som ikke ved,
Hvad er det bare? Du spillede Danmarksmesterskaberne i weekenden Ja. i i Hillerød i hvad for en række? i MP40. MP40, og hvad var Ja. det du endte? Hvad var din placering? Ja, jeg var i omspil om førstepladsen, men den tog ærget desværre. Ja. Men sådan er det. Men med Det din var også egen- fortjent. Men med din egen disk. Men med min egen disk, og det var min anden, tredje og fjerde runde i år. Så jeg kunne ikke have været mere glad. Altså, jeg synes, der var så mange ting, der var gode, så det overstråler klart, at Al han vandt. Så i virkeligheden har du måske ikke brug for en eagle. Du har allerede Peter Guffert. Ja. Eller noget. Ja, lige præcis. Ja. Nå, hvad er du i gang med her nu? Ja, men nu står jeg bare lige Jeg ved ikke, hvor og... meget vi må vise frem af det her. Jeg står bare lige og prøver at finde... Nu har jeg fået sat Pacific på. Og så skal jeg lige finde en kliché, der passede til det. Men nu kan jeg se, at jeg tror, den er ved at være varm herovre. Så kan jeg lige prøve at gå over og se, om vi kan... Vi kan åbne, så det er nemmere at se. Så skal man i hvert fald ikke lige have hånden i glimten. Det hele Nej, men den kan ikke lukke så snart lågen er åben. Så sker der ikke noget. Så der er ligesom tre dele. Der er en del her, der laver oversiden. Og så sidder der en del her, der laver vingen, og så sidder der en del her, der laver bunden. Så det er ligesom de tre dele, man kan... Og der kan man lige nøjagtigt ane det der fændigt i bunden af Ja. disken også. Ja. Der. Så, Og hvis man så kommer til at lave en ridse i en af dem, så vil den ridse så sidde på alle disk, man laver fremover. Så det skal man helst lade være med. jeg sætter mit mærke på resten af Ja, præcis. Så vi holder snitterne langt væk. Ja. Så, men indtil videre, så alle dem, der står first run på, dem har jeg selv lavet, så Ja. de havde ikke mandskab nok herop til ligesom at komme i gang i det tid, som jeg gerne ville, så jeg har været nede på min knæ og bedt om at få lov til selv at stå ved maskinen fra ham som ejer af fabrikken. Og det har jeg så fået lov til, og det udnytter jeg groft til at gøre alt, hvad jeg kan for at få spyttet nogle disk ud. Har du nogensinde plan for, hvor mange first runs du vil lave, eller er det bare indtil formen ikke holder længere? Nej, altså formen skulle gerne holde i mange år, fordi den er lavet af stål. Så jeg regner med at lave first runs i år, og så alt det, der kommer, ja, måske allerede fra, i hvert fald de næste par måneder. Så laver jeg, det kommer nok til at blive en 15-20.000 disks eller sådan noget med first run på, og så resten derfra, det bliver uden. Ja. Spændende. Ja. Jamen, du sagde, du var klar måske? Ja, nu skal vi lige se. Jeg tror jeg måske den er. Det er jo ikke sådan noget, man lige har stående hjemme i stuen. Nej. I går lavede jeg Pacific. Nej, i går lavede jeg Launcher US. Så for ikke at få blandet for meget sammen, og fordi at plastikken ligger herinde, det sidste rest af plastik ligger måske herinde, så spytter man lige resterne ud fra i går, hvis den ellers er færdig med at varme op. Det er jeg ikke sikker på, den er. Jo, der kommer en lille smule der. Prøv lige igen. Der kommer noget ud. Og der kommer en ordentlig... Ja, okay. Kommer lige ud. Hvor varmt er det, når det kommer ud der? Der er det 220 grader. Så det skal man ikke lige have hænderne på. Nej, man plejer lige, man kan godt lige flytte det, hvis man ikke, men jeg har også været et par gange, hvor det lige sidder fast, så er det, så er det den gode gamle napalm næsten. Så det er, skal jeg lige tænde på støvsugeren her. Så blander jeg plastik ned i spanden her, og suger den deroppe i den her, og så smelter den det i det her, og så kører spidsen af den her ind til formen, og så skyder den det ind i formen, og så er der nogle slanger over bag på formen, som ligesom, den kan man måske se her, som køler
plastikken, når den ligger inde i formen, og så har man en masse indstillinger til nu støvsuger den op i. Nu støvsuger den op i her, og så falder den ned i her lige om et øjeblik, når den har fået nok op. Nu kan vi lige prøve. De første, de bliver aldrig så... Når den lige har stået stille lidt, så... Ligesom de første pandekager. Ja, lige præcis. Nu skal den lige have noget plastik op, så den kan have noget at lave af. Det kommer ned nu, tror jeg. Der. Og den skal ikke renses eller noget, før man skyder de første, de bliver alligevel dårlige. Okay. Så nu, når jeg lukker her, så lukker formen sammen. Nej, det gør den ikke. Og det gør den ikke, fordi værktøjet ikke er åbent. Hvorfor er det ikke det? Og lige åbne det igen. Wow! Det lød dyrt. Ja. Det må vi lige se. Vi får lige en til at komme ned og kigge på det. Nå, ja, så pauser vi lige her lidt. Peter, hvad sker der nu? Jamen, der sker det, at jeg lige har en lille udfordring, som gør, at vi først kommer i gang igen på mandag. Ja. Så, men sådan er det jo. Det er et af de små slag, livet giver. Så. Sådan er det. Noget, der mangler der, og noget, der mangler der. Ja. Sådan er det. Ja. Jamen, så ses vi bare igen i næste uge. Ja, det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Vi har lige fundet nogle, vi står lige og kigger på Peters lager af diskser, som du står ovenpå lige nu. Ja. Jeg tror, der står nogle ting her, som jeg ikke må vise frem, så vi viser ikke det her frem. Men vi er i gang med lige at kigge på nogle af de ældste, blandt andet sådan Northstar Launcher OS, som er den overstabile udgave. First run, og der er lidt poptop i den. Det kan godt være lidt svært lige at høre i fabrikken her. Ja, den er rigtig en prototype, var det en Wingman det her? Ja, den er så bare blevet revet i stykker. Den ja, som desværre er gået lidt i stykker i produktion, men prøv lige at lytte til den her. Den kommer til at være helt flad. Ja. Men det blev den bare ikke lige. Og se frem til dem her også. Og se frem til, at at de her de kommer ud også. Og Spy. Også rigtig flot disk. Dem her har jeg fået lov til at få. Så dem får I lov til at se mig kaste med på et eller andet tidspunkt. Måske. Nå, take 2. Så kører det igen. Fedt. Ja. Så andre folk går i motionscenter. Peter han har en lille station her med... Ja, der var lige noget med maskinen. Der var en af teknikerne, der ikke lige havde indstillet det ordentligt, så den rev lige det hele lidt i stykker. Så det er der gået et par dage med. Ja. Hvor jeg kunne sidde og nyde ventetiden. Men nu kører det. Ja, nu kører det igen. Ja. Ja. Så skal den jo lige ud af maskinen og ned på værkstedet og reparere sig tilbage igen og så videre, ikke? Så, men nu kører det, og ja, så er jeg her igen. Så er du jo, disken er ude i butikkerne nu, allerede nogle steder. Ja, ja. Ja, og jeg håber det går godt. Jeg håber i hvert fald folk er glade, dem der køber dem. Ja. Personligt er jeg meget glad for de ting jeg har. Så det håber jeg da også andre folk kan blive. Ja. I hvert fald. Ja. Og så skal de herover ligge. Så ligger de her lige og tørrer lidt, og så ordner jeg dem videre. Hvor varme er de, når de kommer ud?
Sådan. De er nok, vandet står på 40 grader, så de er nok sådan noget deromkring. Ja. 40-50 grader. Ja. Så de er stadigvæk lidt... Måske inde i remmen er de nok endnu varmere. Ja. Hvis man skar en op, så var de nok... Ja, man kan mærke, at de er stadigvæk sådan rimelig. Ja. Man skal ikke lige røre holde fingrene på dem i hvert fald. Hvor lang tid skal de så ligge her? Så ligger de her i... De ligger nok her i 45 minutter. En halv time, 45 minutter. Og så har de taget form, sådan cirka, til den form. Og så lægger jeg dem over et andet sted. Og så tør de videre derovre et døgns tid. Eller sådan noget. Så de er helt færdige. Jeg kom til at tage nogle af de første disks, jeg lavede lidt for tidligt. Så de blev... de blev ikke... Dem har jeg stående herovre i nogle kasser, lad mig sige det sådan. Det er rejects. Ja, det er det. Det er absolut X out. Men sådan er det. Det er der ikke noget der ved. Og så når du har, når de så er færdige efter det der døgns tid der. Ja. Hvad er der mere, der skal laves med dem nu? Jamen lige nu så sidder der sådan en vinge på her, hvor lidt overskudsplastik. Og det skal jeg af. Og når jeg har gjort det, så pakker jeg dem sådan set bare i nogle kasser, og så venter jeg på, at folk de bestiller dem, og så sender jeg dem afsted. Okay. Så det er ligesom kasserne herover, der er til det lige nu. Ja. Så det kører bare. Det er bare samlebånd. Ja. Nærmest. Det er jo lidt manuelt lige nu, men af flere årsager vil jeg sige. Den første er, at jeg synes, det er dejligt at lære processen og ligesom finde ud af, hvad gør det, og hvad gør det, og hvorfor det, og sådan så jeg ligesom ved alt, hvad der skal ske. Det er jo meningen, at på et tidspunkt, så skal der sidde en robot og tage den ud og ligesom ordne den, og så stille dem i kasserne nærmest, eller i hvert fald i store stakke, og så kommer der en eller mig og sætter stamp på, og så er det ligesom det. Men indtil nu, så har det været rigtig, hvad kan man sige, godt for mig. Og for produktet, synes jeg. Og selv har jeg ligesom været igennem alle de forskellige faser, der har været. Ikke? Med at lave forme og lave 3D-tegninger og finde ud af, hvad for noget plastik man skal bruge. Og lave grafik og alle de her forskellige ting. Havde du nogen, har du nogen som helst faglig baggrund, som før du kastede dig ud i det her, eller har du lært alt fra bunden af? Ja, det har jeg. Jeg har lært alt fra bunden. Jeg har slet ikke noget. Der. Nej. Jeg anede ingenting om noget som helst, men jeg tænkte, at det må jeg kunne lære på en eller anden måde. Ja. Det er også lidt af et skridt at tage. Ja, det er det bestemt. Hvad har familien derhjemme sagt til, at du har kastet ud i sådan en eventyr her? Jeg tror bare, de er glade for, jeg har jo lavet film. Lyd til film og sådan noget tidligere, og jeg tror bare, de har været glade for, at jeg ikke... at jeg bedre kan styre mine arbejdstider nu, på en eller anden måde. Så nu i stedet for at arbejde på random tidspunkter, så arbejder du hele tiden? Ja. Nej, hver anden uge. Jeg har ansvaret for børnene hver anden uge, og der arbejder jeg ikke så meget. Og så hver anden uge, der arbejder jeg, som i den her uge, der arbejder jeg rigtig meget. Okay. Hvor jeg ikke har så meget ansvar. Ja. Og sådan er det lige her i starten, og jeg håber på at kunne ansætte en eller to på et tidspunkt inden for et halvt års tid, til at stå og lave nogle af de ting, jeg gør. Ja. Sådan så at det kommer mere jævnt på en eller anden måde, så jeg ikke skal stå og lave 16 timer om dagen på en eller anden måde. Har du nogen sådan idé om, at din first run disk skal have nogle bestemte farver, eller noget bestemt design i forhold til stock run? Jeg tænker lige nu i hvert fald, så jeg kører med 4 farver, fordi en hvid og en blå og en lyserød og en gul. Jeg tænker, så er der noget til alle smag. Ja. Der kommer selvfølgelig flere farver på, men
Lige nu er det lige så meget et spørgsmål om at ikke at skulle alt for mange farver igennem. Ja. Så jeg tænker, at jeg kører med de 4 farver lige nu. Og så kommer der nogle flere på hen ad vejen. Ja. Jeg har et Men møde. også til first run disken, det er lidt. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jeg tror, at det her bliver farverne. Ja, det tror jeg faktisk, det gør. Okay. Og så bliver det jo så spændende at se, om markedet ude finder ud af, at den ene farve flyver lidt bedre end den anden, Ja. så det måske er den der lidt lyseblå, der bliver den mest eftertragtede. Det er svært at sige. Ja. Jeg har ikke nogen anelse. Det burde jo flyve ens, men man kan sige, så jeg har lært, at alt kan ske på en plastikfabrik. Så Nu sagde du lige noget. jeg sagde, At hvis du havde vidst, hvor meget arbejde der var i det her, ja, før du gik i gang, Ja. var du så gået i gang? så var jeg ikke gået i gang. Det tror jeg ikke. Altså, det har ikke noget at gøre med, at jeg kan godt lide at arbejde, og jeg kan godt lide, og jeg synes, det her er et spændende arbejde, og jeg synes, det er sjovt og alt muligt, men det er ikke så meget arbejde, det er mere, hvor mange pauser, hvor mange gange jeg skulle finde en løsning på et eller andet åndssvagt problem, eller hvor mange gange jeg skulle starte forfra, eller hvis jeg havde vidst alt det, så tror jeg ikke, så var jeg ikke startet. Men nu er jeg startet, og så må jeg blive ved. Så nu, Fordi nu er der ingen vej tilbage. men du er glad for det, tænker jeg. At Ja, jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg synes, det er rigtig sjovt, at den første store optur, den har været det der med at gå rundt og spille med helt mine egne, altså kun min egen disk. Det synes jeg har været, altså det var et af... Jeg tager en anden plads til DM på Ja, playoff, ja, ja. efter playoff. Ja, og det var, så det var rigtig sjovt. Og så håber jeg jo nu, at jeg får en masse positive tilbagekendelser fra alle mulige mennesker, der synes, de er gode at kaste med, og de synes, det er sjovt, at der kommer noget mere fra Danmark. Så det er ligesom det næste, kan man sige. Nu har jeg sendt en masse ud rundt i Europa og i Danmark her, og de er ved at blive lagt på hylderne, og noget af det er til salg allerede, og så videre. Så må vi jo se, hvad folk ligesom siger. Jo mere man ringer til sin lokale discgolf-shop og efterspørger det, Ja. jo bedre for mig, kan man sige. Ja. Og man så er fra... Om man så er fra Sverige, eller Danmark, eller Norge, eller... Ja. Jo flere forhandlere, der ligesom får... hvad kan man sige... opfattelsen af, at det er efterspurgt, Ja. jo bedre vil det jo blive, ikke? Og der kommer vel også nogle videoer hjem. Det gør der, og så har jeg har snakket med nogle forskellige i USA, Foundation og nogle forskellige andre proer derovre, som også gør sig lidt i sådan noget. Og ja, så jeg sender lidt rundt. Du nævnte også en eller anden i Sverige. Victor Folke, ja. Det Ja. glemte at sende link til dig. Ja. Men det gør jeg lige. Så Bo Thomsen, han vil gerne vide, kommer der letvægtsudgaver af nogle af dine disks? altså, det kommer an på, hvor letvægt vi snakker om. Lige nu så bliver de letteste. I første omgang bliver de letteste omkring 169-168, tror jeg. Ja. Men med tiden gør det vel. Men lige nu er det ikke en prioritet for mig. Ja, så lige nu, jeg tænker, at jeg bliver nødt til at prioritere på en eller anden måde, hvor jeg gerne vil ramme. Og jeg vil meget gerne lave disks til både børn og voksne, men jeg bliver bare nødt til at starte et sted, og lige nu så må det være her, og så må det komme det andet. Work. Det er lidt til mavemusklerne. Du får jo, altså hvorfor gå i motionscenter, når man kan lave disk? Ja. Så det er de hvide, vi er næsten over i nu, siger du? Ja.
Næsten, ikke? Hvor det startede med de her blå heroppe. Og så er det... Må det være de nyeste, de 4, der ligger herovre eller hvad? Så man kan se, at de går fra lysblå, lys til hvid med lidt tændt i. Ja, ja. Koster det ekstra mange penge, ja? Fordi vi koster ekstra mange penge, fordi, fordi det kun findes dem. Heroppe på fabrikken, der er de jo vant til, at når der bliver bestilt et eller andet, så skal det jo være 1000 af et eller andet i sort, eller i et eller andet sådan, men så de er meget forundret over den der glæde, jeg har ved, at tingene bliver blandet sammen. Ja, så, det er vildt mærkeligt, det er jo frasortering. Nej, ja. det er det ikke. Ja, præcis.